det godt. Ja. Hvis du bare er glad, så er jeg også. Jamen, jeg er mega. Jeg er glad for. Glad for. Og så længe. Det er en af de store, det her, ikke? Altså, det er det lidt, fordi, hvad hedder det? Altså, alle har jo et soundtrack til deres ungdom, ikke? Og ham, vi skal møde, han fyldte meget. Han lå i top 10 i rigtig, rigtig, rigtig mange år af min ungdom og mit voksne liv. Det er ikke altid, at man har lyst til at møde sine idoler. Altså, for eksempel... jeg siger det bare ligesom, altså... på en måde, så er jeg faktisk lidt ked af, at jeg mødte Kim Larsen, for eksempel. Altså, fordi... Altså, han er stadigvæk på øverste hylde, men altså, jeg vil sige, det bliver ikke større af at møde ham. Ligesom. Men jeg vil så sige, altså efter at have brugt lidt tid her i eftermiddag med aftens hovedperson, at det vokser, kan jeg bare love jer for. I skal tage kæmpe godt imod. Lars Hauge, han kommer her. Tak. Jesper, værsgo at sidde ned. Tak fordi jeg måtte komme. Jeg kan forstå stor fornøjelse. Jeg forstår, du kender Kim Larsen. Ja, altså til husbehov, vil jeg sige. Ja. Okay. Vil du sige noget om det? Jamen, han kaldte jo mig Lars Kruk. Ja. Og du hørte lige, hvordan du bagtalte ham, mens jeg stod derude. Det er det, jeg mener. Altså, var noget med, du helst havde været fri for at møde ham? Jamen, jeg synes ikke, vi skal gå mere ind i det. Jeg tror bare, jeg vil på en anden måde sige, at det har virkelig været en fornøjelse at drikke kaffe med dig i dag. Altså, okay. Ja. Jeg tror faktisk, det var mest bare det, jeg ville sige. Altså. Men altså, jeg fik da lyst til lige at sige lidt om Kim Larsen. Jamen, så gør det. Fordi han... det kom så, at jeg skulle indspille. Og pænt goddag, tak fordi jeg måtte komme. Ja. Yeah. Tak. Nej, vi havde indspillet hans udgave af Kvinde min, jeg elsker dig. Så havde vi lavet den i 3/4, og vi var lidt hårdt ramt, fordi en af bandmedlemmernes søde kæreste desværre gjorde selvmord. Så den Kvinde min blev lavet i 1, 2, 3, 1, 2, 3. Kvinde min. Og så fik vi ham så til at introducere den. Det var ikke mig, der var med dernede, men det var nede på hvad hedder det, toiletfaciliteterne på Umedley Records. De havde et sted, hvor man kunne spille plader. Og så havde de så lukket ham derned, og så op ad en væg, og så skal han jo så sige, mine damer og herrer, her kommer Lars Kruk, og synger en af fars gamle sange. Så den hang jo fast. Det er klart, det er klart. Altså, har du taget titlen til dig, ligesom? Altså, jamen, det var bare lige for at lige bringe lidt mere presence med den gode Kim, ja. Fordi så hang det jo fast, og da så... Hans Majestæt Frederik citerer mig i hans bryllupstale, og i og med, at han jo havde sendt sin elefantorden væk, ikke? Eller tilbage, eller så da jeg så møder ham på Smukfestivalen, og så siger han, hvad så, Lars Kruk, din hofsno? Endnu et kompliment, ikke? Ja. Jo, det var for selveste Kim. Det tager man alvorligt. Det var sgu flot. Og så lidt senere, da den store majestæt, vores dronning, har 70 års fødselsdag, og det var velment i, eller velkendt i alle kredse, at det var, Kim han var ikke royal, han var loyal, og det er også fint nok. Så kommer jeg ind der på Christiansborg, hvor det hele skal afvikles, og jeg får fornøjelsen at møde Sir Cliff Richard, som enhver jo godt kan høre, kan synge, uanset om man kan lide ham eller ej, så er han jo fantastisk sanger, og jeg er stor bunder af ham, så det var et privilegium at få lov at hilse pænt på ham. Og så kigger jeg rundt, og så står jeg der og kigger, og så kan jeg se, at du skal vente om. Jamen, hvem fanden havde bedt dig om at vente om? Ja, det har du da ret i. Giv ham en hånd. Hvem er jeg? Giv ham lige en hånd. Er det mig, der er dronningen? Så kigger jeg rundt, og så kan jeg kraft, så sidder Kim lige der. Så siger han, nu er det sgu min tur. Hvad så, Kim? Det er en kongelig hofnar. Og sagde, at du skal dreje rundt. Jamen, prøv lige at Lars Kruk for helvede, mand, altså. Nu var han pludselig kommet ind i det der fine selskab. Jeg kan sgu meget godt lide madammen. Godt.
stort. Den er ikke færdig. Nå, den er ikke færdig. Nej. Og så ryger hun. Tak fordi jeg måtte komme. Tillykke med din nyligt premierede koncertfilm. Tak. Ja, du har jo spillet en række koncerter, og det er i året 2016, at I ligesom laver jeres store, i virkeligheden sådan lidt Lars Hug farvel til live-scenen. Ja. Spiller en fabelagtig koncert med et vanvittigt godt band. Hele dit bagkatalog, eller ikke det hele, ja, men uddrag af det fra din nyeste plade og til kliché-sangen. Yes. Altså, det er jo på en eller anden måde et, hvis ikke et punktum, så i hvert fald et komma. Og jeg kan sådan fornemme, at du har kastet dig ud i nogle andre ting. Du har blandt andet holdt foredrag på Vartov, ja, som jo i sig selv er en ære, eller i hvert fald en arv og løft. En udfordring. Ja, en udfordring også, ja. Og dem har jeg jo så på YouTube fundet og set med glæde og tak. Interesse. Og jeg kan forstå, at der arbejdes på en bog, der hedder Mit liv med Lars Hug, og at du selv skriver den. Yes. Ja. Og hvad hedder det? Det synes jeg jo er spændende. Altså, mm. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, fordi vi får besøg lidt senere jo af Sut. Af Sut, Søren Ulrik Thomsen. Altså, i hans seneste bog, den åbner han på den her måde. Jeg læser bare lige kort her. Er der et enkelt sted eller et enkelt år i et menneskes liv, der efterhånden, som tiden går, vil vise sig at være det vigtigste? Punktet, hvor passerens spids kan placeres, fordi alt tidligere drømmeagtigt peger ind mod det, og alt senere viser tilbage til dette centrum, hvis betydning man selvfølgelig ikke erkender før langt senere. Og han svarer, ja, det er der, og man skal ikke have talt længe med et andet menneske, før man kan indkredse tid og sted for dette mærkelige brandpunkt i vedkommendes liv. Kan du altså på en eller anden måde relatere til den måde at tænke på? Det forstår jeg ikke. Du forstod det ikke? Nej. Nej. Jeg tror, altså, men det er ikke fordi, at jeg vil ikke forstå det. Du vil ikke forstå Nej. Det? Nej. Så prøver vi bare på en anden måde. Når nu, at man skal det forstår skrive, jeg heller ikke. Når nu man skal skrive bogen, altså Mit liv med Lars Hug, hvordan griber man så noget andet? Fordi jeg mener, man kan jo godt ende i ligesom anekdotens anekdote. Men, okay. Men altså, når du skriver det, som du læser op der på Vartov, ja, så synes jeg jo, det på en eller anden måde har en almengyldig interesse. Okay. Og hvordan lykkes det ligesom? Hvordan gør du det? Jamen, det er jo svært at forklare et publikum, som sikkert ikke har hørt mig læse op. Så det i sig selv er jo lidt svært at forklare. Men jeg vil knytte en kommentar til, at bare lige allerførst for sportens skyld, at det der med min koncert, Lars Hug Vækker Koncert, var ikke noget, vi havde orkestreret i form af, at publikum vidste det. Det var ikke sådan en violinkoncert, hvor jeg holdt op med at spille, og vi ikke godt klappe af mig, og så kan jeg tage ud og male konen om 3 år igen og tage på en revival-tur. Det var i scenen sat ud fra, at jeg selv vidste, og min manager vidste. Og vi havde kørt sådan synkront i 30 år. Og det var simpelthen udtryk for, at en oplevelse af, at jeg kunne ikke blive bedre, og jeg var blevet professionel langt om længe. Så Lars, nu er det tid til at stoppe. Nu kan det være, at du skal skrive et liv om dit liv med Lars Hug. Og det var sådan en helt klar fornemmelse for, at det her var en rigtig beslutning for mig selv. Og det var også en, jeg synes, jeg kunne dele med mit publikum. Og der, altså man kan sige, hele det visuelle udtryk er, at jeg så af gode grunde jo fik det filmet i sidste øjeblik, undskyld, men uden jeg egentlig vidste, om det var noget, jeg skulle bruge eller ikke skulle bruge. I min branche er det sådan, at man har filmet alt, ligesom at kigge på sit hjerte, man har optaget samtlige koncerter, det er bare noget, man gør. Og man overgår ikke at høre det bagefter, det er ligesom at kigge på sit gamle vasketøj, ellers man ikke. Men her var der ligesom et eller andet, der gjorde, at det havde noget magi. Og det er jo først en magi at finde ud af bagefter, når jeg sådan kigger på det. Og derfor har jeg siddet fra 16. 1. september 2016, der spiller jeg den sidste koncert. Og så derfra sidder jeg så i 3-4 år og klipper og redigerer og mixer og laver så til en tredobbelt menu, der hedder Lars Hug Vækker Koncert. Og så kommer der en bog med mine tekster, der selvfølgelig hedder Lars Hug Vækker Songbook med mine tekster. Og så en tredobbelt menu med alle de sange, som jeg havde spillet til den sidste koncert, som traktes til at være en kom godt hjem til en altså til en greatest live koncertoplevelse.
Og det var en stor fornøjelse at sidde og gøre, og også føle, at man ligesom fik det rammet ind. Og rent visuelt, så i og med, at jeg vælger at spille den baglæns, kan man sige, vi starter med de nye numre, så i den ordinære spilletid, der vender jeg så tilbage og spiller titelnummer på min sidste plade, som er 10 sekunder stillhed. Og det er jo sådan, at man sidder og kigger på sådan en film, så har jeg altid bare stået foran og sunget mikrofonen og spillet min guitar. Jeg gør bare sådan med den, så går de over B-stykken, gør sådan der, så stopper de. Og da jeg så ser billederne, så kan jeg sige, hvis jeg drejer rundt, så drejer de sgu også rundt. Det er det ikke rigtig meget. Og når jeg stiller mig op sådan der og siger, 10 sekunder stillhed for et jordskælv, der må vække os og bringe os til live. Så kan jeg se på billederne, så står de alle sammen også sådan der. Så det var jo super smukt. Og så står jeg der og siger, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak for i aften. Og så bukker jeg, og så er min karriere slut. Det er sgu da meget godt i scenesat. Så vil de lige 3 ekstra nogen. Men det var bare lige for at gøre det færdigt. Og nu slutter du så med at sige, at din karriere var slut. Og er det tilfældet? Jamen, altså min live-karriere er slut med at turnere. Okay. Jeg synger stadig badekar, så laver sange og optræder med alle mulige andre ting. Og så jeg er stadig aktiv kunstner i høj grad. Men det var en stor fornøjelse at træde ned for scenen, hvor det var orkestreret af mig selv, og ikke at jeg skvattede om, eller at jeg pludselig ikke kunne synge længere, eller at jeg havde for meget dope, eller ikke havde flere penge, eller hvad fanden det nu ellers er, de dør alle sammen. Ikke? Så det var en stor oplevelse. Og tilbage til dit Vartov spørgsmål, så er det jo svært her selvfølgelig for mig at referere til en historie, jeg ikke har hørt, eller medmindre der er nogen, der er været inde på, jeg ved ikke, hvad det hedder, den der link. Men der ligger et eller andet link, hvor man kan gå ind og se. På Vartov, der kan man også bare høre det. Hvis man også vil høre se billederne til foredrag, så er der på YouTube, mener jeg, et link. Ved du, hvad det hedder? Jeg tror bare, at man skal skrive Lars Hug Vartov, så kommer det fra. Okay, ja. På YouTube. Ja. Så kan man se det der. Ja. Og der læser jeg så op af de historier. Det gør vi, ja. Og det er selvfølgelig også fordi, at jeg, som jeg sagde før til dig, jeg forstår det ikke, jeg har ikke lyst til at forstå det. Altså, det er, at jeg har lige siden, jeg gik ud af gymnasiet som 18-årig, inden påskeferien, anden gang, går hjem til min forældre og siger, jeg flytter i morgen, og så havde jeg meldt ud af skolen. Fordi det kunne jeg godt se, det ville jo blive totalt kaos for mig, hvis jeg skulle gå derinde. Og, altså, de der, det var ikke mig. Og man havde flere eksempler, som i hvert fald skræmte mig. Altså, jeg kan huske, der var en, der sad ved siden af mig, hun skulle være lærer. Og det vil sige, jeg kunne sidde og tælle, hun havde gået 10 år i folkeskolen, 3 år i gymnasiet, og så 5 år på seminariet, og så tilbage i skole, altså skole hele livet. Jeg ville slet ikke, jeg kunne ikke engang, altså jeg havde kun bøgerne med om mandagen, fordi der passede det til det, der var i tasken. Så jeg begyndte at tegne og male, og jeg er ikke musiker, hvis jeg hører min egen sang i radioen, så medmindre jeg er ude at turnere, så aner jeg ikke, hvad jeg laver. For det bliver jeg heller ikke en, jeg ved noget om. Fordi at jeg vil gerne holde mig så rent, som jeg nu kan. Men det kommer vi ind på senere i forhold til, at vi skal snakke lidt om Cindy Slange. Jo, det gør man. Ja. Altså noget, som jeg bemærker i, altså, det er, at du på et tidspunkt i din foredrag citerer Picasso, og tager det ligesom til dig selv, altså, hvor du siger, hvis du ved, hvad du vil, så er der ingen grund til at gøre det. Er det stadigvæk ligesom, altså, kan man sige, et mantra for dig? Det er altid et godt mantra, og jeg kan godt anbefale det. Hvis du ved, hvad du vil, så er der ingen grund til at gøre det. Det rammer lidt ind i det, vores, nu nævnte vi dronningen før, kun i en nytårstale nævner det unødige, tror jeg det hedder. Eller det unødvendige. Fordi alt det, som ligesom der ligger også i vores, altså i vores DNA i forhold til, hvad er det, der bringer os sammen. For vi er jo alle sammen en del af den samme historie. Altså hvad er der egentlig, der bringer os tilbage? Vi så, når det kunne vi ned, så lavede de fælles sang. Og, altså vi har en masse interesser. Jeg mener jo, alt er kunst, når man samler på kapsler, eller man pusser sko, eller man strikker, eller man hækler, eller man laver maleri, eller synger en sang, så har det alt sammen en eller anden form for selvforglemmelse i sig. Og det er jo det, som det for mig handler om, for at slippe for at få for meget hukklag. Så det er rart at glemme sig selv. Du kan i virkeligheden godt få lidt for meget af dig selv. Ja, det er sindssygt. Ja, det er godt. Vi har ikke fået nok endnu. Okay, så tak. Bare ved. Der er en plade på dit seneste album, eller et nummer på seneste album, som hedder Sugar Handyman. Og det er så ikke på vinyl, som er det sidste album. Godt, det er nemlig rigtigt. Yes. Godt. Men på albumet 10 sekunder stille. Yes.
hvor jeg ligesom kan mærke sådan, altså måske en ny form for sådan tekstfortælling. Altså der er sådan et klart narrativ. Ja. Og jeg spekulerer lidt på, at peger det i en eller anden retning, som du måske sådan kunne finde på at lægge din vej nedad? Altså det, nu vil jeg også kræve igen, at man fortalte folk, hvad den sang er, for hvis de ikke kender den, så er man stadig lidt konfus på det. Men det, der er omkring den der Sugar Handyman, det er en historie, men egentlig en opdigtet historie, men som har en fortælling, som handler om et forhold, hvor at jeg egentlig som udgangspunkt havde tænkt sig, at det var manden, der skulle dø, men så tænkte jeg, de her tider, det er sgu ikke manden, der skal dø. Det må være simpelthen kvinden, der skal dø. Så jeg går hen til en god digger og selv, selv gudbærbøn i den der sang. Men det er en lang historie, men det handler om for mig at give mig selv nogle udfordringer. Så hvis jeg skal lave en analogi til det, så på den plade, så lavede jeg også en sang om en meget kendt aarhusiansk maler og digter, som var indlagt ude på Rigsgård i 53 år, og som, fordi han var overtosse, så døbte han sig selv til Overtashi. Det giver meget god mening. Og han lærte sig både kinesisk og byggede alle mulige spændende ting. Han lavede også en helikopter, ligesom Da Vinci. Og hvis I kender ham, der er måske nogle af jer, der har stiftet bekendtskab med ham, så kan man ikke undgå at blive fascineret af ham. Og nu har de der ringe efterhånden bredt sig, ikke fordi jeg har bare været lille dråbe ned i hele det der hav af folk, der kunne se, at han var interessant. Nu er han jo lige udstillet på Biennalen i Venedig. Og han er altså værd at tjekke ud, og der ligger også et museum, fordi det lykkedes endelig at få bagt hans billeder i sikkerhed og få dem ind på et anstændigt museum, hvad de fortjener. Og det var så gennem min tid i Aarhus, hvor jeg havde en fornøjelse at kende nogle af de andre tosser, ligesom mig selv, som indimellem også selv var indlagt derude frem og tilbage, som introducerede mig for, ikke Overtashi ham selv, for han var død i 83, men som introducerede mig for hans værker. Så sideløbende med det der samt nævnte Sugar Handyman, som egentlig er en opdækket historie, så var det her endnu mere tættere på, for det var en historie. Ja. Så der gik jeg ind og læste alt om ham, og fik så skrevet en tekst, som motor egentlig er mere som form for spoken words. Og det hang lidt sammen med, at jeg var i gang med at skrive en tekst om en ladyboy. Og i de her gentletider, så skiftede jeg også sådan, det bliver sgu også. Jeg havde lidt nogle af de der rapper ind over, blandt andet Jokeren, og som skulle jo inspirere mig lidt til noget tekst omkring det der. Og det blev jo ikke til alt muligt andet end blod i afføring og blod ud af næsen og kokain ud af ørerne. Og det var ligesom ikke lige noget, jeg fandt for. Så jeg valgte egentlig selv at skrive teksten, men som kunstner, og det er det, du spørger ind til, og når vi snakker forfatter, der er masser af andre musikere, som har benyttet sig af det greb. Jeg ved, Bob Dylan, han skrev en sang, der hedder Hurricane, som handler om en amerikansk bokser. Beatles skrev også historier, som enten var opfundet, eller så tog udgangspunkt i nogle virkelige personer. Og det var bare fascinerende at se, om man ved hjælp af sådan en meget sådan mere udforskende tilgang til det i form af faktuelle ting, kunne skrive en historie om en dansk maler. Og det synes jeg egentlig lykkedes. Og hvis vi på et tidspunkt, så kan jeg gerne læse teksten op, hvis jeg må det. Det vil da være fremme. Ja. Det vil være super fremme. Altså, det der med at skrive om en konkret person, nu har du i dit foredrag, som I jo så har god grund ikke har set, der får vi jo ret meget ud om din opvækst og din mor, som sådan set også har fyldt rigtig meget, kan man mærke. Ja. Altså Søren, han har jo, kan man sige, skrevet den her roman på bagkant af hans mors død, og, ja. og så har han bearbejdet, kan man sige, hendes psykiske sygdom. Altså, ville du på samme led kunne skrive en sang om din mor? Ja, det var da meget sjovt spørgsmål. Ja, det er jeg sgu ikke, om jeg vil svare på. Nej, det er okay. Nej. Men jeg vil ellers springe over og sige, at min mor inspirerede mig selvfølgelig, ligesom alle andre mennesker gør. Det er jo en meget central person i ens liv. Og det, jeg egentlig fæstner mig ved, de historier, som jeg vil dele med jer, når I jo ikke hørte dem, så lad os lige bare bringe lidt til side. Det, der var interessant ved min mor, det var jo alle de, hvad kan man sige, ting, hun i de her overgrebstider påførte mig.
Fordi jeg vil da sandelig sige, at som mand har man også prøvet nogle overgreb. Altså hvis jeg rystede, så nu ryster du også, Lars, så fik jeg ikke på siden af hovedet, så holdt jeg dig selvfølgelig naturligvis op med at ryste. Men så fik jeg ikke mere, det siger sig selv. Og så ville sige hun mig også med en fin kompliment, da jeg var 6 år, hvor hun, kig mig i øjnene, Lars. Du skulle have dødfødt. Nå, okay. Jamen, hvorfor ikke, altså? Og det kom der nogle gode sange ud af. Rigtig gode sange. Så det har jeg ikke været foruden. Og jeg har egentlig aldrig både nag, eller jeg blev rigtig gode venner med min mor i mit voksne liv. Og hun forandrer sig også, ligesom alle andre forandrer sig. Hun blev en smuk kvinde i sit gamle liv. Og det var, altså, så forsoningen var ikke en, vi skulle ind og den var der bare. Og så blev hun syg, og så min bror, som var kaldt dækken, han var selvfølgelig flygtet til Sydafrika og var læge, så han var jo ikke engang til stede, da hun var syg. Jeg måtte ringe og sige, hvor du skulle komme hjem og afløse lidt, ikke? Men jeg synes, det der ligger i essensen i det, for vi har jo alle sammen en mor og en far, som har fucket os op på nogle planer, whatsoever, en eller anden grad, enten vi ved eller ej. Og det er jo bare, hvad det er, og derfor kommer vi også til at lave overgreb på vores egen børn, en eller anden for sammen, whatever. Så når det er sagt, så kunne det være rart, at vi alle sammen ligesom vidste, at jamen, i bund og grund, så er vi jo, hvad vi er. Og man kan jo ikke lave sin fortid om. Så det, der poppede op i mig, uden jeg egentlig satte ord på det, men nu bliver jeg så tvunget til at sætte ord på det, og har også gjort i andre sammenhæng, det er jo, at taknemmelighed, det er at opgive håb om at få en bedre barndom. Vist net? Eller hvad? Altså, vi må opgive håb om at få en bedre barndom, for det kan vi ikke. Så det nytter ikke helt, som vi gør os selv som til offer, som vi jo er så gode til i den her tid. Alle sammen er vi et offer, og alle sammen er vi blevet krænket. Vi bliver krænket hele tiden. Og vi er jo i gang med den største overgreb på naturen, mens vi skal sidde og splitte hår om, hvem der er overgreb, eller hvem der ikke er overgreb, eller hvem der har gjort dit, eller hvem der har gjort dat. Så vi er i gang med at fuck det hele op, mens vi sidder og diskuterer, hvem der er den største idiot her. Jeg tager gerne pladsen. Det er aldrig for sent at få en god barndom. Nej. Sig mig lige, altså, det lyder jo ikke sådan umiddelbart som noget, der ikke kunne antage en eller anden form for vrede. Har vrede nogensinde været sådan et benzin i forhold til, eller et drive i forhold til din kunstneriske? I høj grad. Ja, i høj grad. Ja. Men ikke vendt mod min mor. Nej, okay. Nej. Det ville være dumt. Hvor har det så været vendt mod? Jamen, jeg tror mere, jeg har brugt, jeg finder ud af, at min, altså på min mors side, der er de adelige, og min mormor var født krabbe, men gifter sig under sin stand. Hun gifter sig med en såkaldt almindelig person, som var en ud af 14 børn, født i Kærlemitten. Det var det ikke engang, hvor folk fik børn, i dag, der får de en barn, hvis de kan gøre det. Hvis de ikke bliver kunstigt insemineret. Og det interessante ved det var for mig at finde ud af, at i min ungdom, der var man selvfølgelig stærkt imod militæret og imod Vietnamkrigen, og at man skulle for guds skyld ikke ind og være soldat. Det lykkedes mig også at blive kasseret ganske hurtigt. Men samtidig så fandt jeg ud af, at jeg kunne godt se, at jeg jo faktisk var general Hug, fordi at på min mormors side, krabbesiden der, der kunne jeg se, at jeg alle sammen havde været soldater. Jeg har haft to forfædre, der var kommandanter inde på kastellet inde i København, ikke? Jeg er en, der er dekoreret af en eller anden Christian Hvidkål, ikke? For både en eller anden frigat i whatever. Så jeg kunne godt mærke, at den der, hvad kan man sige, kriger, ånd, den havde jeg, men det kan vi jo bruge til mange ting. Og her, der var det jo et spørgsmål om overlevelse, fordi jeg har jo ikke lavet det her for at være hverken kendt for at være berømt, eller for at blive rig, eller blive noget som helst. Jeg har lavet det her, fordi jeg ikke kunne andet. Simpelthen. At man så laver nogle frø, der strælsker der for evigt på, som en bomplanter, og når man så kigger 5 år efter, så er de 5 blevet større end en til. Det ved man jo ikke noget om, når man laver det. Men jeg har lavet det, fordi jeg ikke kunne andet. Og når vi dykker ned i f.eks. Elsker der for evigt, som har været en af mine personlige icebreaker. Den første icebreaker, det var med kliché og vildskvinder. Den kan jeg vende tilbage til. Men den kommer så af, at jeg bliver ringet op af Poul Borum, som skal i fjernsyn med Natural. Og så siger Lars, prøv at høre, at vi skal i fjernsyn med mig og dat. Og så skal vi sidde og battle. Natural kommer med Sølvstjernerne. Den kender jeg godt.
Og jeg vidste også godt, hvem Dan Trøjen var. Ham havde man mødt, når han var ellers gik rundt i meget af skallen, og var i år, så det stikket op med sort nejlagt. Spændende person. Det mener jeg for jer dag. Og så Poul Borum, som jo var en anden karakter. Men det kunne da være sjovt at komme ind og spille en sang. Det ville jeg gerne. Ja, det er så fint, Lars. Det skal jeg selvfølgelig være en ny sang. Ikke engang, jeg kan jo ikke høre, hvad du siger. Ja, det skal være en ny sang, ikke også? Nej, det skal du ikke regne med. Og så lagde jeg på, ikke? Altså, fandme lang tid. Jeg brugte 4 år på at rejse på den her. Det kunne jeg ikke. Men det, der er interessant, ligesom med de her varetårforedrag, eller hvad altså, så ved jeg også godt, at grunden til, at det var ærligt, fordi jeg hele tiden er, der var snøde i de der usikre zoner, hvor man, ja, det er vist komfortzoner, men ude for komfortzonen, ikke? Så hvis man siger ja til noget, men er skide angst for, så slipper man for at gå til psykolog. Så her var jeg også godt klar over, at hvad fanden skulle jeg honorere det der? Det var en provokation. Skriv lige en ny sang. Og det siger jeg lige stoppet op, og så sad jeg og tænkte, så kan jeg huske, nede i studiet, der havde siddet og spillet noget med vores tekniker. Alle var gået hjem, og hele var i hvert fald fra hinanden, og vi skulle ikke lige sige, at jeg havde været på en sted, og så hjælpede til. Og der havde jeg så siddet og sunget fransk med ham i en eller anden. Vi var ikke engang fulde eller noget, alle var gået hjem, og så sad vi bare, elsker dig for evigt. Den kunne jeg sgu da bruge. Jeg kunne sige, elsker dig for evigt. Hvor mange gange skal der gå? Chirons, der er du på. Hvad glemmer dit hjerte? Chirons, der er til så. Det var sgu da ret interessant, det der. Så for en gang skyld, så lykkedes det mig lige at smide de der ting sammen for mine to vice-sheriffer, som var Hilmar Hassi, som desværre døde, som spillede i Love Shop og i og det femte medlem af Cliché, og nu en anden gut. Og vi går så ned. Det er et lille studie under en parkeringsplads i København. Der er en selvfølgelig båndoptager, der er en mandolin, og det kunne hjælpe at spille på. Og så kunne vi spille temaet. Ding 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 ding. Det hed nogen sprog. Nå, så var det på plads, så var der et orgellyd, og så havde vi sådan et Beatles-klaver, som var sådan en mellotron, hvad hedder det der? Som havde de der flotte, sådan lidt analog violiner, men som lød lidt specielt. Og en trommeboks, en marimba, ding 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 ding. Og så indspillede vi sådan en mikrofon som den her, sådan en lille bitte mikrofon. Og så tænkte jeg, det er sgu ikke så tosset, det kan jeg da et eller andet, det her. Men det er sgu meget godt nummer, du har lavet der. Så er jeg til Borg Brum. Nå, men hej, jeg vil bare sige, hvad var det, du sagde det der med, at du skulle bruge en sang? Jamen, det er om 5 uger. Kommer du med? Jamen, det ved jeg jo ikke, men jeg skal nok skrive en ny sang til dig. Ja, det er så godt, jeg har skrevet, man skal ikke vide, jeg havde været. Så tager vi lige en teknisk manøvre yes, her. Yes, det er så godt. Klap. Vi skifter kort, og du har lovet at jodle lidt, faktisk. Og så havde lovet Jesper at lære at jodle. Ja. Er du klar? Ja, jeg er klar, ja. Bent Ove lå i telt. Vi lå i nej. Lå. Nej, kæft, mand. Ah. Er der en anden frivillig? Bent Ove lå i telt. Bent Ove? Ja. Se, han vil blive ved med at spørge. Kan du ikke bare synge for jo. Mand? Det er ligesom at være tilbage, kan I sige. God. Så lyt derefter. Lyt eller bliv snydt. Bent Ove lå i telt. Bent Ove lå i telt. Carl Børge lå i hi. Carl Børge lå i hi. Rand Jotle. Ja, ja. Se, vi har holdt en lille kundpause. Har vi fået skiftet? Og vi har, er der nogen, der skal skifte underbukser? Det er der ikke, men vi skal have en stol mere inde på scenen, fordi vi simpelthen får en gæst mere. Nej, det er rigtigt. Ja, og du er den, der, yes, der tager stolen. Ja. Og imens så byder jeg hjertelig velkommen til Søren Ulrik Thomsen. Velkommen, Søren. Tak. Altså, hvor skal man kramme? Der skal du også sidde ned. Tak. Du skal travle med den. Nej, du skal sidde med den. Ja. Der er fuldt program på i dag. Og hvis vi går lidt tilbage, så kan vi bedre se ham, når vi skal vælge, så går der en gæd ind. Fordi de har det så svært, når de ikke kan se ham. Man vil gerne se, siger han. Det er det. Jeg kan godt sætte mig ud bagved. Jeg har glædet mig meget til den her aften. Ja, jeg også. Og jeg ved, at publikum også har glædet sig til det. Det var godt. Altså, og jeg ved ikke helt, om I er klar over, hvor stort
altså det her samarbejde, og vi skal finde ind til, hvor meget samarbejde der i virkeligheden er tale om. Mm-hmm. Men altså det her album, City Slang, altså der er jo rigtig mange, der for hvem det har gjort en utrolig stor forskel. Der er blandt andet en sanger i Folkeklubben, han hedder Kjartan, som altså har gjort Slartan. Det til Kjartan. Okay. Ja. Altså han har gjort det til sin mission ligesom at prædike om det her album. Altså han tager simpelthen ud og holder foredrag om det her album. Mm. Og altså, det ligger her, og jeg har hørt det rigtig, rigtig mange gange, så pick up'en er næsten ved at arbejde sig igennem. Ikke? Men skal vi prøve bare lige for sjov en gang at spole tiden helt tilbage, og jeg giver dig et lille cue, der hedder Hjørnet af Goddersgade og Fejmarksgade. Er det rigtigt? I en kælder? Altså, ja, altså det var der, hvor jeg skrev digtsamlingen. Det var i Goddersgade. Nummer 151, og der var jeg både i en baggård og nede i en kælder. Så det var sådan set det optimale sted at skrive storbypoesi. Fordi når jeg kiggede op, så jeg den her trappeskakte, ikke? Og så himlen op for oven. Ja. Så det var der, jeg skrev bogen. Ja. Det var det. Og den her udgivelse, den bringer dig også et nyt sted hen, er det ikke sandt? Ja, det er jo min første udgivelse, så det må man sige, den gør. Så går man fra at være en, der gerne vil være forfatter, til at være forfatter. Det er sådan, det er, ikke? Ja. Jo, og det var, jeg sendte den jo til, jeg fik den tilbage fra 3 forlag. Hvem var det? Det vil jeg ikke sige. Okay. Det har ikke været mit forlag, i hvert fald. Men der var et af forlagene, der skrev, at hvis man skulle skrive digte, så skulle man have sådan noget som sproglig fornemmelse og stor sproglig økonomi. Og vi synes, at... at dit manuskript mangler meget i disse henseende. Ja, men det er. Men altså, som ung, der ser man jo også sig selv som om, at man er i en fiktion, kan man sige. Og da jeg ligesom fik det her tredje afslag, så tænker jeg, nå, det er jo det, alle de store digtere har været ude for. Det, jeg må være på rette vej. Ja, det var jeg jo så. Ja. Det er stort. Og Lars, hvis vi så springer lidt frem i tiden, så hedder det vel 83, at du ligesom stifter bekendtskab med den her udgivelse. Er det sandt? Ja, og så må du lukke øret, Søren, for vi har jo fortalt de her historier så mange gange. Men jeg får den her bog, fordi jeg er ordblind på ørerne, kan ikke se med det ene. Og så er en af mine venner fra kollektivet, der jeg skal til Berlin, jeg siger, har du ikke et eller andet, jeg kan læse? Det skal for guds skyld ikke være stort eller et eller andet. Og så giver han mig denne her. Okay, men den er i hvert fald tynd til en start, ikke? Og så sidder jeg og læser den på vej ned til Berlin, og sidder også og kigger i den på vejen hjem. Og så ligger den så tilfældigvis en dag, hvor jeg så sidder og ruder med min guitar. Så ligger den åben her på side 16. I et glemt kvarters blå bumpetom flakker jeg søndag eftermiddag, efterår, busserne ligger med bunden i vejret, rustne og fulde af rådden regn, fra porte og mørke køkkenruder, venner, gamle kærester, ansigtet mod mig, rækker hænderne ud i det blå. Så det var en fin måde for mig ligesom, og tak, tak. Det var jo en måde for mig, som var gået ud af skolen, som jeg fortalte lidt tidligere, til ligesom at absorbere noget, der havde substans, og noget, som jeg pludselig kunne forstå by doing, i stedet for at skulle sidde og sætte de der berømte trekanter under, hvis det var et genstandsled, og en cirkel, hvis det var ud. Jeg havde det, for kunne ikke bare høre digtet, altså læse det. Og så er det ham der, din kollega Malinowski, rammer det så fint ind, da han læser sådan et digt, det kunne have været det her, den kvarter, rækker hænderne ud i det blå, og så siger intervieweren, nå, herr Malinowski, hvad handler digtet så om? Skal jeg læse det igen? Søren Ulrik! Ja, ja. Søren Ulrik, du har jo en betragtning omkring det her med, altså med mening og meningsløshed, hvor du har ligesom insisteret på, at et digt skal have en betydning. Ja. Og det er en betragtning, som jeg synes, du skulle lige dele med folk her. Ja, men det er jo fordi, at jeg synes jo, at mening og betydning, det er ikke det samme.
Altså, der er jo den der mærkelige ting, det der Lars taler om. Hvis man sidder i skolen og skal analysere et digt, så tror man jo ligesom, at man skal sige, her er en meget mærkelig tekst, og det skal vi finde ud af, hvad meningen er med den. Det skal vi oversætte til en anden tekst, som ligesom er fortolkningen, som så siger, hvad er det egentlig, der står i den her mystiske tekst. Og det synes jeg jo er en forkert tilgang til det. Og det er ikke fordi, jeg synes, at det er forkert at analysere digt. Det kan man godt få meget ud af. Men det, når man ikke går i skolen, og når man bare lever sit liv, så er det jo noget, man først begynder på, hvis digtet i forvejen fascinerer en. Altså hvis man er meget fascineret af et digt, så kan man da godt sidde og tænke, hey, hvordan er det bygget op, og hvad betyder det, og så videre. Men for at man skal blive fascineret af det, så skal man først og fremmest høre det bare, og man skal se billederne for sig. Og det synes jeg er en vigtig ting, man skal huske, når man underviser, det er, at eleverne skal have en chance for at blive fascineret af teksterne. Og da jeg var dreng, der gik jeg i landsbyskolen, og vi skulle lære salmevers udenad, og det var ret god til. Og faktisk var det ret fascinerende, fordi det var selvfølgelig slidstomt i begyndelsen, men pludselig kunne man dem. Det er skønt. Ja, og så man bare billederne for sig og hørte musikken. Så derfor så synes jeg egentlig, at i skolen, der bør man bare først sige, jamen altså læs digtet op, og så glem det. Så kunne du ja, for eksempel. Eller, og så om en uge, så snakker vi om, hvad man får ud af at læse det. Så det synes jeg, og det var jo så den, hvad kan man sige, den måde, du gik til cityslang på, ja. Ikke? Fordi du tilfældigvis havde den i en kuffert, og så læste du det bare, uden der var nogen, der skulle høre det. Så det får også den der terapeutiske virkning, når man så sidder og spiller. Ja. Og nu det første, jeg læste op, det var en af de første, jeg skrev. Og den konstruerer jeg ved at sidde med gitaren og flytte rundt i kaffebar med og bumme, lumme, lumme, lumme. Men sidenhen, så begynder jeg så at arbejde med nogle tilfældighedsprincipper, sådan at jeg, når dagen er omme, har trukket en masse tilfældige akkorder, og så skal jeg så, hvad hedder det, finde ud af, hvad fanden for et digt, jeg skal synge. Og så lader jeg, skal lige finde ud af, jeg er nødt til at snyde lidt her på vægtskålen, men det har en, kan du huske, hvad side vendt står på, det er side 41. Ikke? Så bladrer jeg, ikke? Og så lander jeg tilfældigvis her. Og så, okay. Og så tænder jeg for båndoptageren på optag, så har mine øretelefoner på, det har jeg selvfølgelig gjort inden, og lavet lyd. Og jeg har ikke hørt melodien før, så synger jeg bare, i kaffe, bar med cigaret og cola, i frost over fodgængovergangen, i biografens dybrøde foyer, i flugt med hænderne for ansigtet. Vi venter på nogen, vi venter på nogen, i flyvende efterår, på Oktober Boulevard, i bilen død midt i nattens slum, i værelser presset ind under taget, stukket ned under gården, i togshusene væk fra imod, og gennem alle byer, vi venter på nogen, bla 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 bla. Og så var den hjemme. Mm. Og sig mig engang, Søren Ulrik, altså får du ligesom tiltalt noget fra Lars, der lyder i stil med det, han lige har præsteret her? Altså først får jeg et brev fra Lars, ja, ja. Som spørger, om han vil bruge digtene til sit første soloprojekt. Og jeg kender jo det, Lars har lavet med Cliché, ja. Så det synes jeg jo bare var top dollar. Og så sagde jeg, jamen det må du gerne. Fedt. Ja. Og derfra, der var der ikke noget, der hed, kan vi lige gøre det anderledes, eller... Det frygtede jeg jo, fordi jeg tænkte, jeg vidste jo ikke, hvem Søren var, og at du var så klar i spyttet, og den måde, som du håndterede det på, som jo egentlig kræver en vis modenhed, som jeg var stor bund af, men den ramte jo lige ind i den måde, jeg godt selv måske ikke var så bevidst om, men jeg godt kan lide at kommunikere, for jeg frygtede jo, for jeg havde jo ikke noget ansigt på dig. Det var sådan noget med, at så ville skrive tilbage, og man prøvede at høre, min far er helt vild med violin. Kan han komme til at spille med på et af numrene? Og så det der nummer der, der vil helst have, at du et eller andet har en eller anden hund, der hyler, eller hvad fanden det nu kunne være, ikke? Eller det skal være jazz, eller folk, eller et eller andet. Og så kan du selv supplere, men du havde jo den der ting, som vi senere hen også snakker om, som jeg godt kan lide. Altså når man har skrevet et digt, og så må du sige mig imod, når jeg lavede en sang, så er det ikke min sang længere, så er det jeres. Sådan er det. Og så kan man gå rundt om. Det betyder ikke, at man kan bryde den ned eller melde den over, fordi den er for gammel eller skildrer noget andet. Men man kan gå ind og lave en variation over den.
og hvad kan man sige, fortolke den, men man kan ikke gå ind og skrive om på den. Og det er jo så det, du siger til mig, for jeg spørger, er der noget, må jeg gentage, fordi jeg skulle vide, om jeg måtte gentage. Det var der ikke noget galt med, men jeg kunne selvfølgelig ikke skrive om, det havde jeg ikke tænkt mig. Og på den måde, og du kan selv fortælle det med dine egne ord, jeg synes, du brugte det der udtryk med, at din digte er ligesom en skulptur, man kan bruge. Ja, og, og Lars sagde noget til mig, som dengang, som faktisk har haft stor betydning for mig, fordi jeg har brugt det som et princip i alle de samarbejder, jeg har lavet senere. Og det var det, du sagde, det var, at du skal ikke med mig i studiet og stå og kigge mig over skulderen, hvordan vi skal lave det her. Og det har faktisk lært mig, at man skal kun arbejde sammen to kunstnere, hvis man har 100% respekt for hinanden. Altså hvis man overhovedet får den idé at skulle med i studiet. Hvis man tænker, ja, måske kan han lave noget godt, men jeg må lige tjekke det. Så skal man sige nej. Ja, for også løbe skriner bort, hvis du vil komme med i studiet. Ja, men altså man skal sige nej, fordi man kan kun lave noget sammen, to kunstnere, hvis man siger, du laver dit, jeg laver mit. Jeg har skrevet digtene, du laver musikken, du synger. Jeg tror på 100% på det, du gør. Og jeg blander mig ikke i det. Hvis det så går galt, så har man jo fuldkommen troet på det fra begyndelsen. Ja. Og så kan man også meget bedre tåle, hvis det skulle gå galt. Mm. Og det princip har jeg brugt. Senere, Jokum Rode og jeg har lavet en bog, der hedder København Konomora, hvor vi cyklede rundt i København i 3 år og fotograferede ting og sager. Og det har vi bare 150 billeder til Jokum, 150 billeder til mig. Og det samme kan man, synes jeg også, at man kan gøre, hvis man for eksempel skal... Jeg har lige lavet en interview til Kristeligt Dagblad, og det var super fint. Og så spørger hun sådan lidt ind til, og så siger jeg bare, prøv, jeg vil selvfølgelig gerne læse det, men det er dig, der laver den historie, og den skal gerne være større end mig og dig til sammen. Så nu skriver du bare det, du synes, og så lav din historie selvfølgelig med respekt for det, jeg har sagt. Men jeg pøs egentlig ikke, medmindre jeg skal komme ind og kommentere på nogle faktuelle ting. Eller hvis der er et eller andet, jeg ikke har fået rundet nok, som du mener, vi lige skal runde af. Men det der med også, fordi det ligger også i respekten, at alle folk er kunstnere, så man skal ikke træde ind over de der grænser. Jamen gør, hvad du vil. Altså, jeg har lavet den, som jeg vil. Jeg kan fuldt indstå inden for det her. Gør, hvad du synes, ikke? Og det samme gør jeg, hvis folk vil indspille mine sange. Jeg har ikke noget med, om det er dansktopfolk eller hvem det er. De må gøre, hvad det er. Jeg ved jo godt, hvad jeg selv har lavet. Så hvis de vil lave den til en, så gør det. Altså. Og hvis vi går tilbage altså på albumet her, så kan man sige, det er jo så længe siden, at I har sendt de her små både afsted, ikke? Altså, jeg formoder ikke, at I på det tidspunkt, hvor albumet udkommer, at I tænker, det her, det bliver et masterpiece. Hold da op, selvfølgelig gør det ved det. Skide godt. Det er det jo blevet. Men altså, hvordan kigger man tilbage på et værk? Altså, tænker man sådan lidt, okay, ja, eller... Altså, nej, altså, det, jeg vil sige noget om det, det er, at altså, al kunst, der bliver lavet, der kan man se den tid, det er blevet til i. Altså, man kan altid se tidsånden på en eller anden måde i et værk. Men de værker, der overlever, de har noget andet også. De har både tidsånden, plus noget, der viser sig at række ud over det. Og det kan man aldrig vide, mens man laver det. Altså, det kan man ikke. Man kan være enormt glad for det, men man kan ikke vide, om det rummer det der ekstra. Og det vil jeg da sige, når jeg kigger tilbage på mine digte. Nogle af dem, de holder ikke, de synker ned. Og andre, de viser sig at holde. Fordi de har det der udefinerlige, at de rækker ud over den tid, de er blevet til i. Ikke? Og det har det så vist sig i allerhøjeste grad med Lars' City Slang-plade, at den i den grad holder. Fordi når man hører den, så helt unge mennesker kan høre det. Det er fuldkommen frisk at høre det. Og samtidig er det enormt meget 80'er tidsånd. Men uden at være fanget i 80'erne. Mm. Og den der sondring, der hedder, at noget, ligesom som du siger, synker, ja, og noget andet flyder. Ja. Altså, er det en sondring, du selv gør, eller hvordan gør man den? Altså, man erkender det bare. Man erkender det. Ja, det er, ikke, det er jo ikke noget, man kan jo ikke se det, mens man laver det. Så kan man, altså, jeg bringer ikke nogen digte i trykken, med mindre, jeg tror 100% på dem. Men så viser det sig, at der er nogle af dem, som måske ikke er så interessante, når tiden går. Og så er der andre.
Nogle af dem, jeg måske selv var mest imponeret over, kæmpestort skib med mange kanoner og sejl og sådan noget, det går ned 10 meter fra kajen, ikke? Og andet, ja, og andet er måske bare sådan en lille jolle, der bliver ved med at sejle i 40 år, ikke? Ja, ja, ja. Og det kan, det, man kan ikke vide det. Nej, nej, nej. Og Gud skal lov, ja. Fordi det rammer også lidt ind i det der med, om man kan analysere sig frem til, om det kan blive til noget eller ej. Det kan man heller ikke. Nej. Så det er også noget med ens intention, og man gør sig umage, man gør sit bedste. Mm. Og så tror jeg også, den der ordløse ting med, for mit vedkommende, jeg vidste jo ikke, at ham der fjolse der, Søren Ulrik Thomsen, skulle være en anden digter eller et eller andet, for jeg var ikke en skid litterær eller noget som helst. Jeg synes bare, at de var helt vilde at synge. Altså, det var helt vildt at synge dem. Så jeg spiser jo de der digter, spytter dem ud igen på bånd, og får sådan en helt anden fornemmelse af, hold kæft, hvor er det fedt, det der, ikke? Men det er jo en og det er jo det, du siger, jamen lad børnene for helvede høre dem først, læse dem, gå med hjem og i dem i stykker, klippe dem op og kaste dem op i luften og samle dem sammen igen, se om de kan lave noget bedre, eller hvad fanden. Altså, hvor man ligesom får det ind under huden. Og jeg tror, i den historik, der ligger der også noget, jamen så har det også en chance for, at de kan holde, fordi der er altså nogen, der har givet sig fuldt ud i det her, ikke? Og så er det jo også fantastisk, fordi at du snakkede med en digter her i dag, du sidder derovre, vi snakker om det der med at altså digte og så skrive tekster, der er stor forskel, men det betyder ikke, at du ikke kan bruge poesi, når du skriver en sangtekst, men når du så skal synge digte og lave dem altså songable samtidig med det jo digt, så var der selvfølgelig nogle af dine, som jeg ikke kunne synge, fordi de blev for litterære. Mm. Men heldigvis var det ganske få, hvor jeg stødte på det der, for eksempel Hamburg Køllen. Mm. Så siger jeg, nå, jamen det gør da ikke noget, jeg laver den bare instrumental. Mm. Ikke? Det kunne man jo også gøre, lave et instrumentalt nummer til et digt. Så kan man sidde og læse digtet, mens man hører musikken. Det er en anden måde at gøre det på. Men så er der altså mange udtryksmåder, og det, der så fascinerede mig, var jo også, at jeg slap jo på min første soloalbum og selv at skrive teksterne. Selv at skrive digtene, for de var lavet. Det vil sige, at jeg skulle overhovedet ikke stille spørgsmål, så er det et komma, eller om jeg nu måske skulle synge vi i stedet for jeg, eller noget som helst. Og det sig selv gav mig jo så meget plads til bare at lave musikken, og så giver mig fuldstændig hen til at synge den. Og det, der var fascinerende, det er, og jeg har sagt det mange gange, men det er interessant, derfor nævner jeg det til jer, det hurtigste, man kan skrive en melodi på, det er den tid, det tager at synge det, og det gør jeg på flere af dem. Jeg synger dem direkte ind, uden jeg har hørt dem før. Det er spændende, fordi så er det ikke mig, der har lavet det. Jeg var der bare. Det er ikke mig, der har skrevet digtene. Jeg var der bare lige, da melodien kom, bum, og så ind på den, og så bum. Selvom jeg brugte 4 år på at lave den, det er sådan noget helt andet. Ikke? Men nu havde jeg den her at møde Anne Linnet sidste år i en talk. Og hun... Hvem er det, hun er? Ja, barndomsskade, tror jeg. Nå ja. Er hendes største hit, hedder, som hun jo øvrigt ikke selv. Det kan vi godt lide. Men altså... McKinney sat, det kunne hun, du bare have sagt. Ja, det kunne jeg have sagt. Altså, ja. Det havde været meget bedre. Du fanger mig lige for det forkerte ben. Men det, som jeg gerne ville frem til, det var det der med, at hun i virkeligheden ser sig selv som en slags medie. Det vil sige, når hun skriver en sang, så er det næsten som om, at den bare kommer til hende, når hun er, kan man sige, i det hjørne, hvor det kan ske. Altså, kan I tappe ind i den måde, ligesom at være et form for medie? Altså, du siger lidt, at det sker... Mens det sker. Jamen, jeg har lige siddet og fortalt dig det. Ja, ja. Så jeg vil ikke gentage det igen, nej. Men jamen, så lad os, det kan jeg godt. Søren Ulrik Thomsen. Ja. Ja, altså både og. Altså fordi, altså der er en kliché, som rigtig mange kunstnere bruger i vore dage, når de bliver interviewet. Og så siger de, kunst har ikke noget med inspiration at gøre, kunst er hårdt arbejde. Og hvorfor det lige skal være hårdt, det ved jeg ikke, men det er nok fordi, vi er under mistanke for, at det er lidt en loppetjanse. Vi har fået, så vi skal understrege, det er altså hårdt arbejde, det her. Men jeg mener faktisk, at kunst har noget med inspiration at gøre. Altså, fordi hvis man ikke er... Altså, hvad er inspiration? Det vil sige, at for eksempel, at jeg går hen ad gaden, og så hører jeg en linje i mit hoved, som er en slags foræring, som er ligesom er noget, jeg får foræret. Og den får jeg også som en slags opgave. Nemlig, den her linje, den kom bare lige til dig. Nu skal du skrive den næste linje. Prøv at give et eksempel. Ja, det kan være... Ja, for eksempel... den digtsamling, der hedder Nye Digte. Den begyndte med, at jeg gik en tur på Nørrebro en vinternat, og så var der ildebrand i Titangade. Og jeg kunne ikke glemme det her bål, som stod op i den her glassorte nat,
Og jeg kunne ikke slippe det billede ved at fortælle det til mine venner eller skrive det i et brev. Og så en dag, så kom linjen, en ildebrand så jeg frygtelig rød et organ krænget op i himlens klinik. Hvad kan det betyde? Det ved jeg ikke. Men det var meget overbevisende. Først var der et billede, kan man sige, og så kom rytmen i sætningerne. Og så tænker jeg, så må det jo betyde noget, når det er så stærkt det her. Og så er opgaven til mig, det er jo så at skulle skrive den næste linje. Det er jo selvfølgelig ikke en linje, en linje, en linje, men altså jeg får et eller andet, og så skal jeg gøre noget med det. Og hvis det, jeg gør med det, det er rigtigt, hvis jeg er på rette vej, så får jeg en ny foræring. Og det vil sige, at der er sådan en call and response mellem noget, jeg får foræret, og noget, jeg gør. Så det er ikke sådan, at jeg er et rent medie, men altså man kan ikke skabe kunst. Selvfølgelig kan man ikke skabe kunst på at sidde et helt liv og vente på, at det skal ske. Men man kan heller ikke skabe det på at beslutte sig til det. Altså man kan, altså, og hvem, altså jeg siger jo ikke til mig selv, når jeg er jo digter, jeg må hellere skrive digt i dag. Hvem vil interessere sig for, at jeg havde lyst til at skrive det? Altså der skal være en nødvendighed. Og den nødvendighed, den meddeler sig som inspiration. Ja, ja, ja. Sådan vil jeg sige det. Ja, ja. Men det, jeg hørte dig snakke om, Søren, det er også det der med, at det er jo både så arbejde, og du kalder det også call and response, at der er sådan en vekselvirkning. Og det kan jeg jo sagtens ikke genkende det til. Og samtidig tror jeg, at der er lige så mange måder at skrive digt på, som der er digtere. Selvfølgelig. Og lige så mange måder at lave det på, eller vaske op på. Ja, selvfølgelig. Eller binde sin snørebånd, for den sags skyld. Men det spændende er også det der med, at man finder nogle måder, hvor man synes, at her føler jeg mig hjemme. Det, jeg godt kan lide ved det, det er den selvforglemmelse, det giver mig, egentlig også ikke at vide, hvad jeg laver. Mm. Det synes jeg er enormt fedt. Så når jeg tager min guitar, så stemmer jeg den, sådan at jeg ikke ved, hvad jeg spiller. Det vil sige, at jeg stemmer den anderledes, som man stemmer en guitar. Så hvis jeg tager en D-dur, der ser sådan der ud, så siger den bare pling og lyder helvede til, eller en G-dur. Så jeg skal finde nogle andre mærkelige greb, for den kan lyde rigtigt. Og så bliver det ligesom om, jamen, så er jeg fat i noget, som jeg i hvert fald ikke selv har fundet på. Og det kan jeg jo godt lide, men det kan jo være forskelligt for andre. Og så kommer tingene så til mig, ligesom du siger, så kommer der en linje, og så, nå, men okay, det lyder ligesom nogle børn, der synger, når man så synger, eller skriver man noget videre på. Eller andet, det kommer bare, altså, jeg købte en guitar her for nylig til 500 kroner, der hang og dænglede inde i et vindue, og jeg går altid forbi musikforretninger, fordi, tænk nu, hvis jeg skulle til at skrive en sang, så er der 4 års arbejde forud. Men den der, den altså han sagde bare, det er sådan en til børn, ikke også? Det er jo lige mig. Og så gik jeg hjem, og så spillede jeg bare, og så tænkte jeg, så kan jeg godt lide det der med at sætte mig ind, uden at røre den. Så først når jeg sådan, og så starter jeg bare med at synge, ba-da-da-da-di-da-dum-da-di-da-da-da-dum-da-da-da. Så kommer melodien bare sig selv. Så sidder jeg bare og synger, jeg har sgu aldrig hørt den før, tænker, gud, hvem fanden har lavet den? Ikke bare di da dum. Og så kommer det bare, så flyder det bare ud, og så bum, så er den færdig. Ej, oh phew. Og så er der andet, hvor jeg sidder og flytter rundt på det i årevis. Ned med den der, så skal en anden akkord på der, et ord ind der og sådan noget. Så er der 1000 måder at gå til lærer på. 1000 måder at gå til binden og sangen og alt det, I laver. I kender vel også det på jeres arbejde, at I indimellem bliver nødt til at bygge plads med det, I sidder med, bare for at prøve noget andet, eller lave drik te i stedet for kaffe, eller gør et eller andet, ikke? Lave nogle benspænd, som de kalder det, ikke? Og Lars, når så det sker, at du ligesom sidder og lader det ske, altså kan man tale om, at der, altså, at du har en, at der kommer noget til dig, som ikke er i dig selv, altså en eller anden form for sådan ånd, eller sådan noget? Altså det er altid faren, når man lige nævner det der, men jeg synes, Peter Bastian sagde det meget fint. Han sagde, at vi har brug for ånden, men ånden har også brug for os. Det kan jeg godt lide. Mm. Så vil jeg ikke svare mere. Mm. Hvad tror du, han mener? Altså, hvad mener han med det? Det må du slå op i en ordbog. Det slår jeg op i en ordbog. Jamen, jeg vil godt sige noget om det der, fordi altså, jeg synes jo, at det der med, at der er noget i teksten, som ikke er i mig, det synes jeg jo er den helt store metafysiske, fantastiske ting ved at skrive. Altså, man kan jo sige, hvis jeg har skrevet et digt, og det ligger på mit arbejdsbord, som bogen der ligger der, og hver gang jeg går forbi, så kan jeg ikke lade være med at læse det. Så kan man jo spørge, hvorfor læser han det hele tiden? Det er jo ham, der har skrevet det, han må jo vide, hvad der står i det. Men det er jo fordi, der er noget i den tekst, som ikke er i mig.
Altså, at teksten har, så at sige, en hemmelighed, også for den, der har skrevet det. Yes. Og der synes jeg jo, at altså, en kunstner er jo ikke en, der ved noget, som andre mennesker ikke ved, men en, der kan noget bestemt. Altså, ordet kunst kommer jo af verbet at kunne. Og hvad er det, en kunstner kan? Det er at frembringe en form. Men det gådefulde er jo så, at formen kan frembringe en betydning, som ikke er i kunstneren. Altså, der er ligesom en i mente i værket. Og det er jo derfor, man laver det. Altså, det er min seneste bog, den der ligger der, står Kongensgade 23. Der skriver jeg jo, at nu må læseren undskylde, at jeg igen skriver om noget, som jeg ikke ved, hvad er. Ja. Men det, jeg ved, det ved jeg jo godt. Det behøver jeg ikke at skrive. Jeg skriver jo for at få noget nyt at vide, og for at skabe en ny betydning. Og det er jo det, der er den helt store, hvad kan man sige, belønning for at skabe kunst. Det er, pludselig er der en betydning i verden, som ikke har været der før, og som sådan set heller ikke har været i en selv før, men som man Præcis. Har været i stand til at frembringe på grund af den kunstneriske form. Det er også derfor, jeg nogle gange siger i sådan en nødens stund, jamen prøv at høre, altså man kan godt være et dumt svin, og så stadig skrive nogle rigtig smukke sange. Det er meget almindeligt, faktisk. Ja, ja. Så kom den på plads. Jeg startede faktisk min introduktion med at sige, at ja, det er ikke alle kunstnere, der vokser ved nærmere bekendtskab. Men det vil jeg sige, det gjorde Lars både, da vi drak kaffe, og det gør du i høj grad også. Når vi drikker og vand. Det er jo dejligt. Du, jeg er meget fascineret af det, der hedder Det Glemte Kvarter, dit musikprojekt. Ikke? Og altså, når jeg hører jer performe altså, og optræde, så tænker jeg sådan, hvorfor er det, at han ikke tør synge ligesom? Ja, men det kan, tror jeg godt, jeg kan forklare dig. Ja. Det er, fordi der er forskel på musik, ja. Og så den musik, der er i sproget. At det er klart, at de to ting kan røre ved hinanden. Hvis der er en rigtig god sanger, som Lars eller som Maja Hartnack fra Det Glemte Kvarter, så kan de ting røre hinanden. Spil, ja, ja. Ja, men altså jeg har sagt det på den måde en gang, at et digt skal stå i højspændingsfeltet mellem en teori og en sang. Og det skal stå lige inde i midten, hvor strømmen er stærkest. Og det må ikke falde ud til en af siderne, for hvis det falder ud til teorisiden, så bliver det en tør tekst, og hvis det falder ud til sangsiden, så bliver det kling-klang. Altså, og når, ja, når det er en sanger, der gør det, men når man sidder og skriver, så må sproget må ikke blive forelsket, alt for forelsket i sin egen vellyd. Nej, nej. Og det vil sige, at når teksten begynder at tænke, så det begynder at knage, så skal musikken komme og løfte den op. Men når musikken begynder at, sprogets musik begynder at blive forfalsket i sig selv, så skal det ligesom skære sig på betydningen. Og jeg tror altså, jeg har tænkt over, hvordan, altså, før der var noget, der hed skrift, så var der jo stadigvæk poesi, fordi så har man jo siddet omkring lejrbålet og fortalt historier, og der var jo for eksempel nogle jurister, der hed lovsige mænd, som kunne huske loven, og det kunne de blandt andet i kraft af poetiske virkemidler, som for eksempel bogstavrim og stavrim og sådan noget. Men vel også melodi, ikke sandt? Ja, ja, ja. Så hele rytmen i teksten. Ja. Men så på et tidspunkt, så kommer der skrift, og så står teksten sådan og vugger mellem øret og øjet, fordi man kan høre den, men man kan også læse den, og der er betydning i det. Så det, jeg skal nemlig ikke synge, fordi der er musik nok i teksten i sig selv. Ja, ja. Så. Nå, men det var bare, altså, fordi, hvad kan man sige, Lars ynder jo ligesom at kaste sig ud i ting, som, hvor man kan mærke, at du gør det ud af en eller anden form for nysgerrighed. Og det har jeg stor respekt for. Og man kan sige... Nå, men det er vel altså, også en at kaste ud af noget, og bare stå og være og læse sin digt op, mens ja, gud det så. Gud det så, ja. Ja, nå, men jeg spørger lidt, fordi at vi har jo haft, kan man sige, nogle workshops her de sidste par år, også i år. I sidste uge udfordrede jeg Lydmor med 3 digte, og så var det bare værsgo at skrive en sang på en time foran publikum. Mm-hmm. Hun måtte så dog godt justere lidt i det, mm-hmm. men altså, jeg gør det for ligesom i virkeligheden for mig selv, altså måske lave en eller anden form for sådan en opdrag i forhold til det der med, altså at en sangtekst, behøver det at rime? Behøver det
Altså, er der, kan vi bryde den der form? Jamen, det kan man jo tydeligvis. Ja, det kan man jo tydeligvis, ikke? Men altså, kan man sige, på sigt, kan man forestille sig, at lyric and poetry, altså digter og sangtekster, at de på en eller anden måde, altså merger, kommer tættere på. Det gør det jo nogle steder. Ja. Det gør det selvfølgelig nogle steder. Men i sin grundsubstans, så er de jo forskellige. Hjælp mig, Søren. Ja, men altså, det, jeg synes netop, at lyrics og poetry er to forskellige ting. Og når man taler om det der med at bryde grænserne mellem genre, så er det jo netop, fordi der er nogle grænser. Ellers kan man ikke bryde dem. Så det er også vigtigt at have en klarhed om, at altså, jeg tror for eksempel ikke, at jeg ville kunne skrive en sangtekst. Har du prøvet? Nej, det har jeg ikke. Altså, min mor er meget dygtig til det, og min lillebror er meget dygtig til det. Men jeg tror simpelthen ikke, jeg har den evne. Og nogle gange, så er der noget, hvor jeg tænker, altså, hvor der er nogen, altså, der er nogle sangskriver, som ligesom krydser grænsen til poesi. Altså, for eksempel Joni Mitchell, synes jeg. Ja. Ikke? Altså, når hun for eksempel skriver, Magdalene was trembling like a washing on a line. Altså, Magdalene, hun dirrede som vasketøj på en snor. Det synes jeg fandme, hey. Ikke? Det synes jeg er poesi, ikke? Eller hun kører i sin bil, og så ser hun 6 jetjager, der efterlader de her spor. Og så siger hun, it was the hexagram of the heavens. Yeah. It was the strings on my guitar. Yeah. Det synes jeg, det er virkelig poesi, ikke? Men det finder vi jo masser af i musikken, men videre med historien. Hvad tænker du så på der? At det, man ser det nogle steder, men igen er det også bare, altså, det er jo et spændende spørgsmål. Men altså, det taler jo også for sig selv, fordi for den ene gang, så kan det skifte, og det er også noget at gøre med ører, der hører. Altså, det kan godt være, man opfatter det som poesi, men i virkeligheden er noget helt andet. Og hvis vi skal tilbage til det der med at sætte trekanter og cirkler på, så er det jo skide ligegyldigt, fordi altså, lad os nu bare opleve det. Og nogle gange, så bliver det det ene. Og der er jo, jeg har jo også set dig med dit glemt kvarter, og det er jo... Det er jo bare en anden måde at synge på, ja, ja. End mine. Du laver jo også dem, som jeg har lavet, ikke? Men det ville jo bare ikke give mening, hvis du skulle stå og lave det. Nej, det ville være, ja, ja. Være noget helt andet, ikke? Så ja. Jeg synes bare, det er fedt, at de der grænser, det er flydende. Og nogle gange, så bliver det pludselig poesi. Og der er jo sikkert nogen, der har hørt City-slang uden at vide, at det var digte. Og så bare tænkte, det er sgu da en fed sang, men... Og der er jo nogle steder, hvor det rimer. Skriv til kontor, mælken er sur. Men det var det, en kritiker skrev en gang om min digte, der er lokale rimdannelser. Ja. Ja, ja. Ja, det er godt. Ja, lokale rimdannelser. Ja. Men jeg tror bare, at man skal bare huske en ting, og det er, at det er ikke sådan, at poesi er vigtigere, er en finere genre end sangskrivning. Det er to forskellige, og de har hver sine krav. Og så... nogle gange så... Så det, jeg tror bare, det er et helt særligt talent, der skal til for at være sangskriver. Så når du siger kling-klang, så er det... Det er ikke noget med det at gøre. Nej. Jeg beundrer virkelig folk, der rigtig kan skrive. Ja. Jeg tænker bare, når jeg siger kling-klang... Jeg føler mig lidt stødt, ja. Jeg forstår det. Overhovedet ikke. Nej, det jeg mener, det er faktisk meget tit i poesi, der kan du høre kling-klang. Der kan du høre, når sproget bliver for forelsket i sig selv. Ja. Men det er også et flot billede, det der med, at sproget bliver forelsket i sig selv. Ja. Og så vender det ind af, og så mister det sin... Ja. Ja. Ikke? Altså, det var litteraturforskeren Erik A. Nielsen, han skrev om Drachmann, at han kapitulerede til musikken. Og det, ja, og det er det, man ikke skal. Ja, det er det. Ja, man skal... Ja. Altså, fordi poesien er en musikalsk genre, ja. Så skal den skal ikke overgive sig til det. Fordi så holder den faktisk op med at være poesi. Ja. Og den der, hvad kan man sige, sådan arkbegivenhed i forhold til, at man ikke forelsker sig i sit eget modus, bliver det sværere med årene? Det ved jeg. Nej, fordi så har man måske prøvet det. Altså, så er det måske sket, og så bliver man måske advaret imod det. Ikke? Altså, jeg synes, der... Altså, der er nogle gange nogen, der har spurgt mig, hvis du vidste, og kunne det, som du ved og kan i dag, ville du så have skrevet din ungdomsdigte på en anden måde? Og det er jo et mærkeligt spørgsmål, men det er jo også et meget godt spørgsmål. Ja. Og det ville jeg jo selvfølgelig ikke, fordi de digter, jeg skriver i dag, kunne jeg ikke skrive, da jeg var 20 år. Men de digter, jeg skrev dengang, kan jeg altså heller ikke skrive i dag. Altså, fordi et digter er jo skrevet af et bestemt menneske, et bestemt sted i sit liv, i samfundet.
Så det kan ikke lade sig gøre. Og der er også nogen, der spørger, er det så blevet lettere eller sværere at skrive med årene? Og så vil jeg sige, altså, det er måske blevet en lille smule sværere, fordi dengang jeg skrev de første digte, dengang jeg skrev City Slang, der vidste jeg ikke, hvor svært det var. Altså, der skrev jeg dem bare. Og det vil sige, at senere i livet, så skal man jo gøre, altså, jeg tror alle kunstnere, der er en skygge, man skal springe over, når man går i gang med et nyt værk. Altså, hvis man har lavet noget, som er blevet en stor succes, så er det en skygge, man skal springe over. Ja, derfor er det godt ikke at vide, hvad man gør. Ja, det er det. Og hvis man har lavet noget, der ikke, som er mislykket, så er det skyggen, der skal springes over. Så der er hele tiden, altså man er nødt til, nogle af de ting, du snakker om, Lars, med at købe en børneguitar og tage nogle mærkelige greb og sådan noget, det er vel også et forsøg på at springe over en eller anden... Hele tiden, ja, ja. En eller anden skygge, og altså... Ja, men min skygge hedder knowledge. Jeg vil helst ikke vide noget. Altså, jeg går ind for aflæring, og jeg dekonstruerer alt. Mm-hmm. Og jo mere jeg ikke... Så opfinder jeg sådan nogle metoder til at lave... Jeg skulle blandt andet lave noget for Marco Ivaristi, som var sådan rimelig drabelig. Det var en udstilling, hvor han skal lave musik til folk på dødsgangen, der skal henrettes. Altså, og så skal jeg komponere det. Okay. Ah, ikke? Sidder og lave... Skal det være med violin, han skal dø? Eller skal vi have noget sav på? Eller skal jeg sample en galliotine? Det var jo en uløselig opgave. Men det, der så lykkedes mig, det var, at jeg tog en tale af George Bush, som holder en tale om abort. Han er modstander af abort. Samtidig har han lige skrevet under på nogen, der skulle henrettes, ikke? Og hele den der, hvad kan man sige, det der mærkeligt med, at man altså i de religiøse, man må ikke slå ihjel, og så slår man så folk ihjel for at slå ihjel. Men så skal bøden jo også slås ihjel, tænker jeg, ikke? Det bliver enormt kompliceret, det der, ikke? Men der fandt jeg så en måde at ligesom over... Altså, for hvert eneste... Jeg tog hans tale, og så fik jeg lavet et system, hvor jeg gav hver bogstav en tone. Og det samme gjorde jeg med... Nej, vi holder vist bare til det her. Så jeg fik ligesom lavet nogle harmonier på, som jeg ikke havde skrevet. Det var simpelthen Bushes ord, der gav de her disharmonier, ikke? Så det er jo altid svært, det der med at... Altså, hvornår bliver det fortænkt, og hvornår bliver det... Altså, forståeligt en eller anden, som er ligesom, om det lyder sgu meget godt, jeg er levende, så skriver man en gang til næste, for det gik skide godt, vi skal have flere af de der bøger, ikke? Så skriver man en igen på noget af det alt sammen. Altså, så det der med at gentage en succes har jo en altså, der er en rigtighed i det, at det fører ikke til så meget. Jeg synes, det er federe at lave sin egen fiasko. 10 gange federe. Og det oplevede jeg allerede første gang på Supertankeren, hvor vi pludselig den første plade med Cliché, hvor vi blev stillet over for den udfordring, at vi skulle have en producer på, og så klikkede det bare ind i mit hoved. Jeg vil hellere lave min egen fiasko, end jeg vil have andres succes, for ellers så bliver jeg afhængig af dem. Og så havde jeg ikke siddet her i dag, fordi så skulle jeg hele tiden lave noget andet, end det, jeg egentlig ville. Og det er jo den tilgang, vi hele tiden er nødt til at beskytte os selv. Og derfor så, du kalder det skygge. For mig er det mere noget at gøre med viden. Altså min skygge er knowledge. Det er jeg totalt modstander af. Det har jeg ikke brug for, fordi det snart, jeg ved noget. Hvorfor skal jeg så gøre det? Mm-hmm. Altså, jeg vil hellere vide noget, jeg ikke ved noget om. Det er klart. Men, og det er også det, du nævner omkring din måde med digtene. Ja. At du får en linje, og så ved du ikke, hvor fanden kommer den fra. Nej. Hvad kaldte du det? En mente? Det er også meget godt. Der er en i mente, ligesom når man regner. Regnstykke, ikke? Det er et fedt billede. Et overskud. Et lidt sådan tricky spørgsmål, jeg var nødt til at stille Anne Linde sidste år, ja. Det var sådan set bare det der med, at hun har skrevet nogle af sine største sange på tidspunkter, hvor alt står i brand. Altså, hvor hun bliver skilt, og det hele er op og ned. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at hun er blevet skilt et par gange, det vil sige gift og skilt og gift og skilt og sådan noget. Altså, og så var jeg nødt til at spørge, sig mig en gang, når det nu er sådan, at man altså i særlig grad performer, altså når alt står i flammer, kan man så ligesom tage sig selv i at søge mod katastrofen? Altså, den strategi kender jeg fra nogle unge kunstnere, som ligesom romantiserer det der med, at når den er helt gal, så er det, at man skal... Men det tror jeg slet ikke på. Nej. Altså, det bliver bare noget tyndt, mytologisk, selvoptaget sjask. Jamen, det, jeg tror slet ikke på det. Ja, fordi det er jo ikke nogen ægte krise. Det er jo en krise, man selv har opfundet. Ikke fordi man er i krise, men fordi man gerne vil skrive noget. Og det, altså jeg synes jo, en af de helt store
hårde kunstneriske discipliner, det er at vente til der er inspiration. Ikke? Fordi problemet er jo, at hvis det lykkes en at blive musiker eller forfatter, så er klar på fælden, så har man en social identitet, og så forventes det måske, at nu skal du så, du forfatter, nu skal du forfatte. Men altså, det er en farlig ting. Mm. Fordi, altså, mit ideal er jo, at jeg skriver kun, hvis jeg faktisk har noget at skrive, hvis jeg kan mærke, at jeg er inspireret. Så kan det lykkes, eller det kan ikke lykkes. Men det der med, at jeg skal sidde og skrive noget, for at skrive noget, det synes jeg er super farligt. Og så, altså det der med, altså, jeg tror, jeg vil formulere det mere generelt, end det der med en krise, fordi jeg tror, at man skriver kun, hvis der er et eller andet i regnskabet mellem en selv og verden, der ikke går op. Men det behøver ikke at være en eller anden gigantisk krise, og det behøver heller ikke at være, at man er dybt ulykkelig eller et eller andet. Det kan også være som altså Grundtvig for eksempel, at han havde for alt for meget i sig. Han flød ud, så han passede ikke sammen med verden, fordi han flød helt ud ovenud. Og så skrev han digte, fordi der, og det, der ikke passer i regnskabet, det kan lige så vel være et filosofisk spørgsmål, et eller andet, man ikke ved, som man gerne vil undersøge. Så den der historie med, at man skal være forfærdelig skilt og kanonfuld og alt det der, det tror jeg altså ikke, man skal være for tit. Og hvad tænker du om det, Lars? Altså? Nå, jamen, jeg vil sige til Søren, i min branche er det jo til gengæld jo sådan, hvis man kigger rundt, altså nu er I jo ikke udsat for den samme pres, som man kan sige andre genre er, altså, og i Danmark, det er jo som at leve i beskyttet værksted. Hvad mener du med pres? Hvad tænker du på det? Nå, nej, altså, der er jo forskel på det pres, man har i forhold til sine omgivelser. Nu nævnte det der, nu er du forfatter, nu skal du skrive noget. Nu er du musiker, ikke? Nu er du kendt. Nu er du berømt for at være kendt, eller kendt for at være berømt. Altså, hvis man kigger over på USA, som er jo meget, meget større marked, og som har en meget mere voldsom kultur i alle sine yderpunkter, så er det at være kendt i USA jo noget helt andet, end vi kan sidde her og bare hælde vand ud af ørerne, og så kan vi sige, dag, skal vi tage en bajer, ikke? Er det ikke dig, der hedder Lars Kruk? Ikke? Og så er det overstået. Ja. Der er der jo nogle helt andre, altså Hollywood spiser sine egne børn, og det ser man jo også altså på en masse af de der kunstnere, som jo, når de virkelig er udsat for de der pres, jo ikke kan modstå, fordi det er klart, at selvfølgelig dør man af det. Du kan simpelthen ikke overleve det der. Det er også en myte. Og derfor så suger man mænd gennem alle de der X-faktorer, hvor de tror, at den hellige grad er velforvaret, hvis man bliver berømt, og fælderen sidder og står og klapper, og hvor lille Hansen bliver måske, ikke? Og det eneste, du ved, det er, at vinderen, han taber, ikke? Og det vil jeg så sige med, at her, der... hvis jeg kigger på min branche i mindre målstok i forhold til, nu nævnte jeg Hollywood, ikke? Det er jo ikke Hollywood her, der er der højst held og råb, ikke? Men alligevel, så er der jo alligevel de der tendenser til, at man har bygget en myte ind, at man tror, at hvis man tager stoffer, og hvis man gør sådan og sådan og sådan, så bliver man bare enormt fed, ikke? Og så skal det kunne nok komme, og jeg kan ikke lade være, fordi jeg er bare simpelthen så deprimeret i dag. Jeg var over i Aarhus, og der var ikke publikum nok, der var 4 tomme stole deroppe, og så gik jeg hjem og skrev en sang om det, ikke? Der var masser af den mytedannelse omkring, hvad det vil sige. Men jeg synes, det er spændende det der med, hvad det er for nogle kriser, nu spurgte den til mig, hvordan jeg oversætter det. Jeg tror, i min verden kan jeg da godt synes, at altså, jeg kan godt nå ind i sådan nogle klangrum, hvor der er enormt meget sorg, eller billeder af, hvad kan man sige, sådan nogle dramatiske følelser. Men øvelsen består jo i ikke at gøre dem til mine egne. Og i det lukkede rum, og det tror jeg også gælder, når man skriver. Du skal også nogle gange skrive en masse, der er grimt eller ved siden af, som falder ud. Fordi hvis du ikke tør at prøve grænser med at synge det lige den tand for meget, så rammer du ikke lige der, hvor der er plads til lytteren. Altså nogle gange er du nødt til lige at synge det lidt mere, lidt for meget jodleri i, eller lidt for meget kruk på stemmen. Og så lige tilbage til det, jamen, der er der plads til lytteren. Fordi det er jo det handler om, at man skal kunne se og høre sig selv i sangen, sådan at den bliver til noget andet. Fordi den pludselig indeholder en signifikant en af en periode, man levede i. Der sad jeg og læste City Slang,
og hold kæft mand, der skete lige det for mig, eller jeg hørte den der jazzplade, eller jeg hørte det der, eller hvad fanden det var. Så kunsten kan mange ting, men som udøver, der tror jeg, det er rigtigt, at det der med at gøre sig selv til sådan en eller anden taber, der synes jeg, man også desværre, når man kigger ind, i hvert fald i min verden, ser, hvor meget, at de er klar med de billeder, hvor du er grim. De er klar med de billeder, hvor du er deprimeret. Lige så snart du selv enten annoncerer det, eller at de synes, nu har du kørt lidt for længe op, nu skal vi pille dig ned, så har de alle de der billeder sjov nok, og det kender vi godt. Nå, nu ser hun pludselig deprimeret ud, det gjorde hun sgu ikke før. Og det gør hun også næste gang. Og så begynder hun også selv at lære at indspille plader, der hedder et eller andet, som rammer ind i det der univers med, det er bare enormt hårdt at være mig. Og så løber man no time, så har de sat spind på det der, fordi så får de en ny historie. Nu skal vi løbe hele vejen ned i kælderen med dem, ikke? Godt. Yes, ja, modtaget. Vi skal til at runde af, og jeg vil gøre det med et spørgsmål /skjult opfordring. Altså Lars, du har sat et lille punktum, komma, et eller andet i forhold til dit musikvirke. Altså kunne man ligesom forestille sig, at du sådan ud af det blå tænkte, kan vide, om man lige skulle hive en Søren Ulrik dæksamling ned fra hylden og se, hvad der skete? Altså alle dem, der dansede, blev erklæret sindssyge af dem, der ikke kunne høre musikken. Og alle dem, der tror på mirakler, blev erklæret sindssyge af dem, der ikke kunne se syner. Jeg kan godt se dig, men jeg kan ikke høre, hvad du siger. Jeg tror, vi lader den der sjove sætning stå og dirre i luften. Medmindre du vil supplere. Jeg vil godt slutte med en reklame. Ja, vil det ikke være sød? Ja. Det er fordi, sådan så City Slang jo ud, da den udkom i 81. Og der kom den her sidste år, i 40 års jubilæumsudgave. En enorm flot udgave, som nogle unge designere har lavet, og der er det ved den, at den lyser i mørket. Og ryggen her lyser blot i mørket, og teksten lyser blot foran. Så den vil jeg da gerne reklamere for. Og så vil jeg bare Jeg har lige et spørgsmål her. Ja, du har et spørgsmål. Og det er fordi, man skal holde, hvad jeg lover. Ja. Må jeg lige læse den der Ovatashi op? Tak. Jeg tænkte... Ovatashi, han blev udlært maler Svend for Æbeltoft, emigrerede til Argentina, hvor det ikke gik helt så godt. Hjem 6 år efter tvangsindlagt på Rigskov Hospital, vågnede op som kvinde i en mandekrop, vild faren transseksuel. Han kaldte sig over Toshi, han hed Louis Markussen. I dette kunstliv ud af tusinde skar han ikke øret af, valgte både lem og næsetip på terapisnikkeri en dag, stemmer i uden smerte, stemmer hele hjernet af. Ovatashi tog på rejser, sjælevandring, cykeltur, hver natdag ind i det ukendte, satte det hele over styr, skiftede ham fra ham til hende, skiftede ham til menneskedyr, forvandlede sig fra mand i nuk til den allersmukkeste kvinde, forvandlede sig fra mand i nuk til den allersmukkeste kvinde. Smukke dukker i drømmeland kan vågne op som kvinde i en mand, Ovatashi og Lady Be Good. For Aarhus op til månen, Påskeøen sommerfugl, som tiger puma på Klemens Bro, maler bjergene på Mols, som egypter, som kineser, som fantastisk fandens fantast, helikopter ophæv min tyngdekraft på min sjæls canvas. Ovatashi! Og fordi at omdrejningspunktet jo blandt andet har været den her album her, så bliver jeg simpelthen nødt til at læse de sidste linjer, sangen, eller der er skrevet omkring lige præcis den her udgivelse. Det er Michael Strunge, der har udtalt omkring det her. Han skriver, digtene stråler sgu. Læg City Slang på dit natbord, og du behøver aldrig at bruge natlampen mere. Bogen er selvlysende. Et storbysnavset isgrønt lys, der varmer som venner på en vinterdag. Åh, hvor flot. Tusind tak, fordi I kom. Hep, hep. Lars H.K. Søren Ulrik Thomsen. Tak for det. Jesper.